Og i modsætning til traditionelle leksika, hvor man har en redaktør, der sidder og botaniserer i, hvad bliver der skrevet, så bliver Wikipedia til på den måde, at ganske almindelige borgere kan skrive et opslag om en anden. Man kan ikke skrive sig selv, trods alt, men man kan skrive om en anden. Så det er altså på en eller anden måde et værk, som vokser ud af en uredigeret virkelighed, om man vil. På Wikipedia er det sådan, at 83% af opslagene handler om mænd. 83%. Hver gang der er et opslag om en kvinde, så 4 om en mand. Og jeg synes, det er et mysterium. Fordi jeg er med på, at tiden var anderledes for 100 år siden. Det er jo ganske rigtigt. Vi var i nogle andre, i en anden virkelighed, nogle andre fastlåste kønsroller, alt muligt andet. Men Wikipedia er et nyt fænomen. Wikipedia er kommet sammen med nettet, og alligevel ser vi en fuldstændig dramatisk overrepræsentation af mænd. Hvad handler det om? Altså, hvis der er nogen, der er i tvivl om, at vi stadigvæk er op imod nogle strukturer i samfundet, som gør, at kvinder skal kæmpe ekstra hårdt for at få indflydelse, magt og mænd, så synes jeg, at Wikipedia er noget af det aller